Den sene udsendelse er i gang, og i den her udsendelse er der fokus på hovedstadsområdet. Velkommen. Regeringen er på vej med en handlingsplan mod hate crimes, de såkaldte hadforbrydelser. Et af forslagene er hårdere straffe. Transkønnede Cecilia Mundt er en af dem, der har oplevet sådan en hadforbrydelse på egen krop. Det er ikke ret meget, Cecilia Mundt husker fra overfaldet. Det næste, jeg igen kan huske, det er, at jeg hører en politimand sige: nu har vi ikke haft hjerteslag og åndedræt i 3 minutter. Hvor bliver den ambulance af? Cecilia Mundt blev overfaldet ved højlys dag sidste år i juni. En fremmed mand smadrede hendes kranie med en hammer, så hun fik kraniebrud. Hun var på vej fra Københavns Hovedbanegård op til Rådhuspladsen, da overfaldet skete. Så vil jeg til at tage en cigaret ud af min pakke, så jeg lægger min telefon ovenpå, og så bliver det bare sort. Gerningsmanden fik 15 måneder for overfaldet, der nær havde kostet Cecilia Mundt livet. Forslaget om en længere straf for hate crimes falder derfor i god jord. Det synes jeg vil være rigtig fantastisk. Altså nu fik han jo kun 15 måneder for næsten et drabsforsøg, ikke også? Altså. Hos Landsforeningen for bøsser, lesbiske, biseksuelle og transpersoner mener man dog ikke, at en længere straf er vejen frem. I stedet bør man bruge paragrafen om hate crimes oftere. Jeg synes først og fremmest, man skal begynde at bruge den paragraf, man allerede har. Som organisation går vi hverken ind for, at man sætter straffen op eller ned. Det, som interesserer, det er, at man bruger den til at dømme i de eksempler, hvor man ser hadforbrydelser. Hadforbrydelser eller hate crimes er, når en person bliver udsat for overgreb på grund af deres etnicitet eller deres seksuelle, religiøse eller politiske orientering. Hos det jødiske samfund, som har registreret en stigning i denne type overgreb, hilser man handleplanen mod hate crimes velkommen. Jeg tror, det der skal til, og det er så på den helt lange bane, det er at gøre noget sådan, i opdragelseselementet, altså måske helt ned i de allermindste skoleklasser. Selvom Cecilia Mundts overfaldsmand blev fundet og dømt for netop en hadforbrydelse, så skal hun resten af sit liv leve med eftervirkningerne af det voldsomme overfald. Jeg har det ikke godt. Psykisk. Der er rigtig mange problemer, fysisk også. Cecilia Mundt lever i dag med blandt andet posttraumatisk stresssyndrom, koncentrationsbesvær, hukommelsestab og angst. God aften, Manu Sareen. Hvordan skal sådan en handlingsplan her forhindre, at folk som Cecilia Mundt ikke bliver overfaldet? Jamen, først og fremmest så må man sige, at grunden til, at vi skal have sådan en handlingsplan, det er jo, som I har vist, tragiske eksempler på, at der er mennesker i vores samfund, som udøver hadforbrydelser, og det er fuldstændig uacceptabelt. Når det er sagt, så handler det om nogle forskellige ting med hensyn til sådan en handlingsplan. Det første er, og det er faktisk et ret stort problem, det er, at der er rigtig mange mørketal omkring det. Vi ved ikke så meget omkring de forskellige tiltag og overfald, der har været. Så det vi er ved at gøre lige nu, det er at få lavet en kortlægning af hele området, ser på, hvilke nogle overfald, der har været, hvor de har været, og så fremdeles. Når vi så har et solidt vidensgrundlag at stå på, så kan vi selvfølgelig bygge vores handleplan op omkring det vidensgrundlag. Og nu hører vi så her, at der kommer på banen, at man kan få hårdere straffe. Jeg ved ikke om, undskyld, jeg afbryder, men kan du høre mig? Altså det her element, at vi skal have nogle hårdere straffe. Hvad mener du om den løsning? Altså, jeg er interesseret i løsninger, som vil løse nogle af de udfordringer, vi står i, så vi ikke ser den slags hadforbrydelser, som vi er vidne til. Om det ene eller det andet, det må vi se, og det er afhængigt af den kortlægning, vi laver. Men det kunne jo være, som vi også hører talsmanden fra det jødiske samfund også sige, at man går meget tidligere ind i for eksempel skoleklasser og gør opmærksom på, at man kan leve forskelligt. Den mangfoldighed, der er i Danmark, som er en del af vores fortælling og vores frisind, at vi selvfølgelig alle sammen skal respektere, og alle sammen skal være her også, fordi det er helt klart en del af løsningen, og det bifalder jeg helt klart også. Så det er i hvert fald nu, at man søsætter denne her handlingsplan. Du skal have tak i den her omgang, Manu Sareen.